Kraus, han er verdens største hater af Super Mario Simulator. Jeg er ikke verdens største hater, du ved. Det er bare den der klassiske med, at man bliver lidt hipster, når noget er populært. Og man ikke er en del af det. Jamen, det sagde du også. Så bliver man mester modsat. Sagde du også med TikTok, dengang jeg begyndte at se det? Ja. Og sagde du aldrig skulle se TikTok? Det er jo egentlig stadig, jeg bruger... Nej, men det er jo et godt medie. Nå, ja, true. Og alt sådan noget. Du har gjort det mange ting, Kraus. Du hater. Største hater. Præcis. Der er KLB og mange ting til fælles. Wait. Hvorfor skal jeg smides ind i den? Jeg snakker bare facts her. Ja, fair nok. Jamen, jeg er sgu lidt en hater, men jeg tror nemlig også, mit problem er, jeg ved også, hvis jeg begyndte på Super Mario Simulator, jeg ville 100% blive bidt af det. Det lyder jo fucking grineren. Det er godt, du siger det. Men det er bare sjovt at være mester modsat nogle gange. Nej, Super Mario Simulator er fucking fedt. Jeg ved godt, det lyder simpelt, og det er fordi, det er simpelt. Jeg tror, det er derfor, jeg godt kan lide det. Men har du så overvejet, om næste step skal det være Sims? Bygge et hus? Fordi EA... Ja, også for en creator code. Creator code. Fuck, ja, det kunne jeg lige tjene skies på. Tænk, hvis du, ligesom at du, lige nu, der tror jeg, at du overbeviser ret mange om, det er sjovt at spille Super Mario Simulator. Hvis du nu kunne overbevise folk om, hvor sjovt det var at spille Sims, og så de alle sammen bare brugt din fucking kode, mand. Hvad bare sige? Ja. Du siger noget. Ja. Du siger noget. Jeg siger mange ting. Super Mario, er det et nyt spil? Det må det være, jo. Det tror jeg. Må det være. Fordi siden alle lige pludselig bare sådan... Jamen, det syger jeg så jo bare mens han har lavet det, og så, jeg havde ikke tænkt så meget over det. Så nævner jeg det på podcasten så 2 uger senere. Det her spil, jeg laver for sygt mange visninger. Og det fik jo sådan 500-600.000 visninger. Normalt snitter han 100-200.000. Tænkte, okay, what på et simulator-spil? Og så jeg bare 5 minutter og var sådan, okay, jeg giver det et skud, koster 100 kroner. Og blev bare grebet af det. Og min thumbnail var så fucking fed, og jeg uploadede den, og jeg tænkte, det her, det skal nok gå godt. Og den klarede sig sygt godt. Så startede Johnny med at lave hans. Ja. Og så Robin Tam så også lavede det, men igen forskellige publikum. Jeg tror måske ikke gentager ham. Det kan godt være, jeg sagde det til sidste uge. Men siden er udviklingen jo så, at min kanal er blevet lige så buttfuck som Matt åbenbart. Bare på 2 forskellige måder. Ja. At jeg kan literally ikke uploade videoer, som jeg vil. Altså, hvis jeg vil uploade det hver dag, det kan jeg ikke. Nej. Fordi de er bare gule, og Johnny han lægger bare ud hver anden dag, og bare, han har taget al fløden. Alle i Danmark, hvis de ser Super Mario Simulator, så ser de Johnny. Så det er JG. Hvor ville jeg dog ønske, det var Jurassic World, der var blevet populært. Johnny skal bare spille det. Johnny spiller det. Ja. Så det kan være, der er nogen, der synes, det er populært. Men altså, det hjælper bare ikke, når jeg har prøvet at streame det, og så sidder jeg med 20 serier. Det skal da okay. Jeg har ikke engang set Nej, fordi når jeg spiller Jurassic World, det er i sådan nogle perioder, ikke? Så spiller jeg 10 timer i træk. Ja. Jeg gider altså ikke at sidde på Twitch og være tvunget til at sidde og snakke med 20. Altså, det er ikke for at lyde arrogant. Men så vil jeg altså hellere bare sidde og hygge mig med det. Ja. Sidde og drikke min kaffe, bare sidde og spille. Fordi det er jo sådan... Der er jo nogle tidspunkter, så ved jeg ikke, om det er... nu har jeg ikke fulgt så meget med, fordi jeg vil gerne have oplevelsen selv. Ja, det er godt. Men at der er perioder, hvor du bogstaveligt talt ikke skal lave noget, fordi at du bare venter på, at der kommer penge ind. Sådan er det i hvert fald Jurassic World. Ja, jeg vil sige, jo længere hen du når til at starte med, kan jeg godt sige, der skal du gøre alt selv. Altså, du skal jo stå ved kassen hele tiden. Ja. Og være klar, og hvis du så løber tør, så bare... Kraus, man. Kraus is laughing. I'm sorry to say, det er sikkert piskerende, det skal det jo være siden det er så populært. Du kalder jeg snørter lige om lidt. Men, jeg kan mærke det. Du ved, det er bare, man hører bare om det, og det var sådan, du skal bare stå ved kassen hele tiden, du ved, der skal jo penge ind, og så nogle gange så skal man stå, og så sker der ikke så meget. Det lyder bare, det er som du selv siger jo, simulator. Altså jeg har hørt, farming simulator har jeg jo selv set folk spille, og der er der goat simulator og sådan noget der, det er jo de mest, altså, oprigtigt ment, røvsyge spil. Ja. In the whole damn world. Ja. Så når du siger det der, så kan jeg ikke lade være med at sidde og tænke, hvad der foregår. Verden har brug for simulatorspil. Ja. Vi er nået på et tidspunkt, hvor alt bare skal gå stærkt og hurtigt, og de kan ikke længere se en 10 minutters video. Nu skal det være en 6 sekunder lang TikTok. Ja. Hjernen kan ikke klare mere. Nej. Så er det fandme rart at se, at der stadig er håb for menneskeheden. At man bare kan koble hjernen fra, sidde 2 timer, scanne varer, købe varer, sætte det op på hylderne, snakke lidt til kunder, der ikke svarer tilbage, alt sådan noget. I 2 timer, og du har lyst til at spille videre. Ja. Og det er også nostalgisk, fordi, altså jeg ved ikke, da du var helt lille, og jeg også var helt lille, lidt forskellige tidspunkter, men næsten det samme. Det var sådan noget, det der Rollercoaster Tycoon og Zoom Tycoon, altså simulatorspil, hvor jeg bare sådan, så kom der bare en æra, hvor så var det RuneScape, så blev det FIFA, alt muligt, hvor der bare ikke, der skulle bare ske noget hele tiden. Ja. Så var det sådan, så kom Jurassic World, og jeg tænkte, helt sikkert. Det var bare dig. Altså bare sidde. Du skal bruge 2,7 mil til en dinosaur. Du tjener 300.000 i minuttet. Du ved bare, jeg skal sidde her og bare kigge på min pakke i 10 minutter, indtil jeg kan købe en ny dinosaur. Det er fandme toppen. Ja. Det må jeg sige, Kraus. Nå, jamen, altså 100%. Jeg var jo selv altså kæmpe Rollercoaster Tycoon 3-nørd back in my days, så jeg er 100% med på den. Ja, det er på sig selv. Nørd, det er godt. Ja, 100%. Den putter jeg gerne på. Men så den er jeg jo totalt med på. Generelt sådan nogle idle-spil, eller så det samme, hvad fanden hedder det?
Bloons Tower Defense var jo også vanvittigt fedt. Sidde og bygge sådan den der bane, de skal igennem, eller sætte din fucking aber op, og så, jamen altså, det var det jo, og så bare tryk start, og så kørte det bare, og du sad bare lidt tilbage. Og det var bare satisfying at kigge på. Ja, det var så fedt. Så ja, altså, I get it. Ja, det er nostalgi. Ja. Jeg elsker det. Ja. Det er også derfor sådan, jeg er blevet meget, jeg ved godt, det ikke er det samme, for du stadigvæk skal lave lidt mere, men i forhold til det der med, jeg ved ikke, at det er svært at sammenligne med gaming, men det er jo teknisk set et spil. Jeg har jo sagt, det der frygter for gaming er ved at dø. Fordi Fortnite, eller hvor det er, FIFA, hvor det er. Men så ser man alligevel, okay, det er CS her, det er jo stadig fucking vanvittigt. Det stopper aldrig. Nej, det gør det ikke. Og det lyder også, det er Minecraft, de stadig bare chiller med deres shit. Men sådan, jeg var sådan helt, jeg kunne bare sidde og spille det i flere timer, og for some reason, for en, der ikke rigtig spiller FIFA længere, og ikke synes, det er, sådan, er det sjoveste, efter at tage Supermarket Simulator, så det var vildt fedt at læse kommentarerne, og jeg havde så meget sådan, bare lyst til at spille videre. Så om aftenen, så sad jeg og spillede 2 timer FIFA. Jeg spillede den der Random Cup turnering, som ikke var VL, så det var ikke lidt så tryhard, det var bare chill. Og ja, jeg sad og optog samtidig, men jeg havde bare musik kørende, og jeg synes faktisk, det var sjovt. Jeg spillede 7 timer i går. Ja, men det var ikke sjovt, tænker jeg. Nej. Føj. Men, altså, jeg håber lidt, at for eksempel FM, hvor du også bare kan sidde 10 timer, det har jeg ikke spillet siden lockdown, enkelt online save med Matt Opinji, indtil Opinji blev fyret eller sådan noget. Jeg tror bare aldrig Football Manager bliver så populær. Jeg tror, det handler meget om personligheden. Altså, jeg tror sagtens, du kunne få en masse visninger på det. Men det er sådan som jeg ser det, fordi de Football Manager videoer, der klarer sig godt, det er jo videoer, der tager sindssygt lang tid at lave. Ja. Så vi snakker, det tager måske en uge at optage savet, og så tager det måske en uge at redigere. Ja. Det er nogle pissegode videoer. Sindssygt spændende at se, men det kan man jo ikke leve af. Du kan ikke leve af at lægge en video op hver anden uge. Nej, det er det. Det er i hvert fald... Så skal du tage med mange visninger. Og så prøvede jeg det kraftedeme sidste år. Ja. 1800 visninger. Come on. Ja, jeg tror igen, hvis jeg gør det, så er det sådan noget, hvor jeg vil streame det, fordi jeg har ikke spillet det siden sådan 16. Har jeg ikke spillet, hvor jeg altså sådan lidt vidste, hvordan man købte spillere og sådan noget. Så det er jo nok, hvor jeg lige kunne få råd fra chatten, og så stadig lægge det op. Og har ikke nogen forhåbninger om visninger eller noget som helst, men jeg tror bare, det kunne være sjovt at få den der følelse af, at spil giver dig glæde igen, i stedet for dyb depression. Det er det, og Football Manager, vi er jo fodboldnørder, det kan vi vel godt kalde os selv, så det er jo bare, Football Manager, det er jo klasse. Ja, præcis. Jeg savner det fandme, altså sådan 11, det var mit peak. Det er trist. Men der var en maskine. Det er trist. Og jeg kan legit bare huske, sommeren 11 ligger udenfor, og vi har fået sådan kunstgræs ude i vores have. Ja. My man's loaded. Ja, det er min mor, som er førtidspensionist. Men vi havde bare fået sådan, jeg tror det er fordi vi er nået der til, hvor vores have, der kom sygt meget ukrudt op. Så hun bare købte sådan noget falsk græs. Altså det der, et tæppe, basically. Det holdt også kun en sommer, fordi det sugede alger til sig ikke så godt. Nej. Anyways, så lå jeg bare derude, og jeg havde fået en paraply ind over mig. Og så lå jeg på sådan en madras, et eller andet ude i haven, sygt varmt. Havde sodavand, snacks, og jeg lå der bare i sådan hele dagen. Fra det var så lige blev lyst til, der var sådan aftensmad, og lidt efter, hvor jeg bare grindede FM 11 timer på en dag. Damn. Altså jeg havde en forlængerledning, der kørte ud i haven, så min computer ikke løb tør. Jeg skulle have en blæser ud, fordi min computer overophedede nærmest, fordi det var så varmt for solen og sådan noget. Og der røg bare en hel dag. Try hard setup. Fuldstændig. Det var legit bare tiderne. Ja. Men man er selvfølgelig også blevet ældre, og det kan man måske ikke gøre, ligesom man kunne dengang med samme glæde i hvert fald. True. Men Supermarket Simulator har givet mig forhåbning om, at det faktisk godt kan lade sig gøre. It's still possible. Ja, det er det. Sygt nok, at det spil, det bare har reddet dit fucking liv. Altså, det har virkelig... Hvordan Supermarket Simulator ændrer mit liv. Ja, relevant podcast clips. There you go. Boom. Der er den der. Ja. Så, anyways, shout out til dem, der ser med derind. Going strong. Beklager til alle jer, jeg har skamet. Jeg vil så dog sige... 2.500 mennesker. Ja, jeg kommer aldrig til at sige, fordi på episode 3 Crouch for kontekst, der sagde jeg, hvis den her video får 1000 likes, så kommer der en ny episode op i morgen. Den lå på YouTube dagen efter, 7:00 om morgenen. Den 30. marts, der lå den klar. Den har været gul lige siden. Og jeg var klar til at smide den op, og jeg optog allerede episode 5 med det samme. Ja. Og som skulle have været op dagen efter igen. Ja. Og der var ikke nogen af dem, der... Jo, den ene er så kommet op nu, men jeg ved ikke, hvornår den anden den kommer op. Hvis den er klar onsdag, så ryger den op der. Okay, jeg skinhand Johnny. Jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at klare sig nu, hvor du er faldet bagud. Det er jeg spændt på, fordi mine videoer, de tager alligevel 3 dage om at ryge anbefalet. Ja. Så teknisk set er folk ikke blevet skuffet endnu. Det er sådan, lige nu, de begynder at blive skuffet. Det er lidt svært at finde rundt i hvert fald. Men ja, for hvis jeg går tilbage på episode
3, den er her. Den er allerede overhældet episode 2. Okay. Den har 17.000 visninger. Kan man sætte graf op? Ja, okay, den ryger op den 29. marts. Den 30. marts har den 4.600. Den 31. marts har den 8.000 visninger. Den 1. april har den 9.000 visninger. Og så den 2. april i dag, der har den 17.000 visninger. Ja. God damn. Så den ramte lige anbefalet i går, og der fordoblede den bare. Det er så vildt. Det er faktisk crazy at tænke på. At det, så du er nødt til lige at vente sådan 2-3 dage, før du ser, han ikke klarer så godt. Har du oplevet det med dine videoer sådan før? Nej. På samme måde? Jeg har det på nogle videoer før, men ikke sådan, hvor man kunne se, det var et tema. Nej, mit det er fast. Mit det er 3 dage. Det er jo det, der er mærkeligt. Ja, fordi du kan se sådan, hvor mange abonnenter ikke er abonnenter ser. Ja. Mine første 3-4 dage, det er 90-10 abonnent. Ja. Og for en video skal klare sig godt, så skal du faktisk have flere, der ikke abonnerer, der ser dig. Ja. Så hvis du går tilbage og ser dine fodboldreacts, så vil der også stå 70-80-ish eller sådan noget. Præcis. 80-20 for ikke abonnent. Ja. Og jeg tænker, okay, det er nederen. De ser mig uden at sub, men de ser dig. Og det er det vigtigste. Altså subs er jo egentlig ligegyldigt. Det handler om, at folk kan se dig. Ja. Men de her videoer, det er bare 90% de ser dig. Der er 10%, der ikke subscriber til dig, der ser videoen. Det er jo sådan, ja, det viser jo netop de det her der tidspunkter, så er det sådan 400 visninger. Ja. Det er meget lidt anbefalet. Nemlig. Og så din subs still loyal. Det er jo altid noget. Ja. Det er jo godt nok at vide, folk der subscriber gerne vil se ens content. Men det er bare det der med, der er jo vitterligt bogstaveligt talt en grænse for, hvor mange af dine abonnenter, der kan se videoen. Men det er jo nærmest uendeligt, hvor mange ikke-abonnenter, der bare kan. Det er det. Og problemet i mit tilfælde, det er, at det er en ny kanal. Så den har jo kun 13.000 subs. Så når der står 90% af min egen, men problemet er, at der er ikke ret mange af dem. Nej, præcis. I forhold til, hvis det var en JK4 eller sådan noget. Ja. Selvfølgelig ikke, jeg ved godt, man skal måle op med videoens visninger i kanalens antal subs. Men ved en kanalens antal subs, så er der en mindste chance for, at den ryger ud til flere, lige meget hvad, som kan se den. Hvor en mere kanal med 13.000, så er det også max 13.000 de første 3 dage, der kommer til at se den. Max. Præcis. Og nu på 4. dagen, 17.000. Ja, det er da så vildt. Fordi den lige skal igennem systemet. De skal vælge at pushe ned. Ja, så den skal bruges 3 dage på at gå fra gul til grøn, og så skal den bruges yderligere 3 dage for at blive skubbet ud. Så det du siger, at JK, at næste uges podcast om en uge, så kan jeg spørge dig, hvordan videoen i dag legit, den er klar. Den video, der kommer ud i dag, kan du ikke spørge mig for næste uge. Ja, præcis. Det er jo også lidt dumt. Ja. Men lad os tænke på podcasten. Hvordan går det med Supermarked Simulator? Det er også derfor, overvej, altså sådan, det har givet mig alt den der glæde der til spil, men overvej, hvor meget lort jeg skal igennem på det. Ja. Det havde jo været sygt, altså det havde været 10 gange federe, hvis jeg bare kunne poste nærmest daily. Hvis det var derved. For jeg kunne indhente Johnny og være the number one. Nok ikke visningmæssigt, men sådan, hvis folk ligesom vil se længst fremskridt, for eksempel, så kunne man se mig. Ja. Og det vil give endnu større glæde, og alt det der, men det kan jeg ikke. Det var også det problem, jeg havde med Hogwarts Legacy. Ja. Det var også Johnny, eller hvad? Johnny var også foran. For helvede. Ja, den er ikke så god. Vi var så ikke rigtig i nærheden af hinanden, rent visningsmæssigt, kan jeg afsløre. Men, nej, det er jeg heller ikke med Johnny. Nej. Det vil jeg også afsløre. Hvorfor fanden skulle jeg... Nej, men så igen, jeg ved ikke, om jeg skal have den der... Sådan, er det ikke en god ting, han laver det? Nej, så kan jeg måske ryge hans anbefalet. Det, som jeg har tænkt før, det er, fordi Johnny, han laver 1000 forskellige ting over på sin gaming-kanal jo. Det, jeg har tænkt, det er, når der er noget, der klarer sig godt, lad os sige, han laver en serie ud af det, han laver måske 5-10 episoder, så burde man lige skrive det ned, og så tænke, er det her et spil, jeg kunne tænke mig at spille om 3 måneder, når han ser måske tænker, vil de gerne se det igen? Ja. Altså fra ny af, fordi jeg ved ikke med jer, men sådan nogle spil, hvor det er en playthrough, altså hvor man kan spille det en gang. Jeg kan godt finde på at se en hel playthrough, og så vil jeg se det igen om 3 måneder. Jeg har det blandet med playthroughs. Det er derfor, jeg godt kan lide Supermarked Simulator, fordi det kan gøres forskelligt. Jeg har hørt, at Johnny han er lort. Altså, at han ikke rydder op, og det hele sejler. Og jeg går meget op i, at mine varer, jeg har jo et eller andet, altså jeg går rundt og vender min egen vare i mit eget køleskab, så det vender ud af. Og det står rigtigt. Altså i virkeligheden. Det hedder OCD. Nej, det må du ikke sige. Fordi det er jo en rigtig sygdom. Men hvorfor må jeg ikke sige det? Ja, det må du også godt. Men det er mere, at det er jo nogen, der er krænkelse og sådan noget. Fordi jeg har rigtig OCD. Jeg er blevet... Min kusine har OCD. Ja, sådan noget. Jamen, men hun er da ikke krænket. Nej, det er der nok nogen, der. Okay. Men det er jo en rigtig sygdom, så du kan ikke bare sige det. Det er sådan en tilfredsstillelsesting inde i hjernen. Ja. Og det er sådan har jeg det bare til dagligt. Hvis ting lige passer sådan samme afstand her fra her til, ting skal vende ud af. Derfor så elsker Supermarked Simulator. Jeg kan sætte det op, som jeg vil. Og han ligner lort. Så derfor så er det forskelligt. Og han indretter det anderledes. Det kan være, at han tager færre lån, end jeg gør. Han ansætter flere, end jeg gør. Sådan noget.
Men en playthrough, det er jo det samme. Præcis. Det synes jeg ødelægger det lidt. Ja. Så vil jeg kun se det én gang. Ja. Ja, okay. Det er måske bare forskellige spil, fordi at du kan, altså de spil, jeg ser, der kan du godt, okay, nu kommer jeg med et vildt eksempel. Digimon World 1, ikke? Kom ud i 1999, tror jeg. Ja. Det, for eksempel, der kan du vælge en starter Digimon. Og så skal den jo udvikle sig, og der kan du gå alle mulige forskellige veje. Digimon, det er jo fuldstændig forskelligt, de forskellige playthroughs. Men sådan noget som Hogwarts, er det ikke bare... Men der er det jo forskelligt i forhold til, hvilket hus du vælger. Der er jo 4 forskellige hus, og opgaverne, hele storyline er forskellige. Er det der Slytherin, eller hvad? Ja. Okay. Har du aldrig set Harry Potter? Jeg så det én gang. Wow. Altså sådan på en weekend, der så jeg alle. Men jeg kan ikke huske noget. Det har jeg også gjort 1000 gange. Ja. Okay, så din GOAT-film og sådan noget, det er Harry Potter, eller hvad? Ja, jeg har mange. Ringenes Herre, det var sådan det, jeg bedst kunne lide. Det var mindre, men jo ældre jeg er blevet, jo mere kan jeg sådan lide Harry Potter. Fordi at de senere film, altså de nyere film, de blev bare, det er godt, det er fedt som voksen at se os. Hvorimod, jeg ved ikke hvorfor, at jeg tror, at Ringens Herre, det er sådan, efter jeg er blevet voksen, der er 3 timer der, hvor de bare står og slår hinanden med svære økser, ikke? Det er måske lige grov. Okay, men hvis du kun kunne se én film, var det så det eller Løvenes Konge? Løvenes Konge. Okay. Skal bare lidt det var også voksen content, ikke? Ja, sikkert. Lidt. Ja, jo. Eller ikke. Eller noget.